Ja. Så har vi en stor firkant her. Med 4 trekanter inde i. Sådan her. Her har vi så vores C. Ja. 4 trekanter. Og vores A. Og A og B. Og A og B her. Som så giver C igen. Den lille firkant foran for den lille firkant, den hedder så C gange C er lige med C i anden. Ja. Og så skal vi regne den store firkant. Som så er A gange B i anden, som så bliver til vores kvadratsætning, som bliver til A i anden plus B i anden plus 2AB. Det vi så gør, det er, at vi lige regner de 4 trekanter ud. Og det gør vi lige sådan her. De 4 trekanter. De 4 trekanter. Og det gør vi ligesom når man regner arealet ud af en trekant. Altså man siger en halv gange højden gange grundlinjen. Men i stedet for bruger vi så gange A gange B. Det er så A gange B. Fordi der er 4 af dem, så sætter vi lige 1 gange 4 ind. Og det giver det samme som 2AB. Og det gør det, fordi at 4 gange en halv, det giver 2. Og fordi at A og B, det er uafhængige, det er jo nogle variabler, som vi ikke kender. Ukendte variabler, så kan vi dermed ikke gøre noget med dem. Så der bliver det 2AB. Det vi så skal gøre, det er, at vi trækker de 4 trekanter fra den store firkant. Og det gør vi ved at sige A i anden plus B i anden plus 2AB minus 2A. Og det giver lige med A i anden plus B i anden. Så det vil sige, når man trækker de 4 trekanter fra den store firkant, altså det her, så giver det det samme som den lille firkant, altså C i anden. Og det er så dermed beviset.